I Syddjurs, der har vi ligesom mange andre steder store problemer med pesticider, nitrat i drikkevandet og voldsom forurening af vandmiljøet. Der er snart ikke nogen fisk og bunddyr tilbage i Kalvevig og i Aarhusbugten. Vores ellers fantastiske natur mangler plads, biodiversiteten er tilbagegang, og vores velfungerende små lokalsamfund er truet. Alt det, der er selve livsgrundlaget for en fantastisk kommune som vores, er truet af en grisk, konventionel landbrugsindustri med store svinefabrikker. Vi bør kunne sige nej til de forurenede svinefabrikker, der ødelægger vores hav, vores natur, vores lokalsamfund og vores drikkevand. Det gør vi i Syddjurs, men det kan vi alligevel ikke, fordi der er lavet en helt urimelig lovgivning. Her blandt andet Inger Støjberg, tænker jeg, i hendes fine københavnske salonger, mæske sig med kaviar og drukke Cola Zero, og bestemt, at vores landdistrikter skal ødelægges af trafik, gylde og pesticider. Den lovgivning er nødt til at ændre ved at skabe en massiv folkelig bevægelse. Det er svært, det er hårdt arbejde, men det kan lykkes. Hvis vi står sammen og viser fællesskab, så kan vi klare det. Det lykkes GF at tage guldet. Vi skal også kæmpe til en rød regering, så vi kan få lov til at beskytte natur, drikkevand og lokalsamfund. Tak for ordet. Tak for det. Så er det Eva fra